Hollywood. Yes. Nu har vores asparges fået, hvor lang tid har de fået det? 10 minutter i ovnen. 200 grader. Og brødet er let ristet, og lige, det har lige fået en lille skvis olivenolie. Tomat, pesto, tomat tapenade, som lidt døb, lidt aubergine. Vi mangler egentlig bare et par 20 grader. Ja. Lige blå himmel, et godt glas vin. Og hvad kommer der? Stegt skinke, eller hvad laver du? Ja. Tørstegt skinke. Tørstegt skinke, ja. Jeg var lige i Paris-tårn. Eiffeltårn. Yes. Fornemt. Igen, 10 minutter i ovnen. Den her ret, den er færdig 20 minutter efter, at du fik ideen. God appetit.